FC København kunne nemlig her til aften kvalificere sig til forårets knockout-kampe i UEFA-cuppen. Det krævede en sejr over Klub Brygge. Og opgøret i Belgien blev på flere måder en farverig forestilling. FC København var i dagens anledning klædt i en hidsig orange udbanedragt, men til gengæld åbnede de kampen, som om de følte sig hjemme. Cesar Santin bryder igennem efter 2 minutter, men Morten Nordstrand kan akkurat ikke få bolden skubbet over stregen. Kort efter var Santin igen tæt på. Måske kuglen gjorde hjemmeholdets forsvar rystende usikkert, men stadig 0-0. Intensiteten forsvandt langsomt fra første halvleg. Advarsler og frispark tog over, indtil Brygges Sonk godt 10 minutter før pausen saksede sparket her over FCK-målet. De klipper passende videre fra en målløs første halvleg. Kun en sejr til FCK vil sende dem videre i UEFA-cuppen, og det budskab forstod de et kvarter efter pausen. Atiba Hutchinson afslutter, og så kan Cesar Santin sørge for forløsning og føring på 1-0. Brygge pressede på for udligning, men Jesper Christiansen, forsvaret og måske den hidsige orange spilledragt gav en 1-0 sejr og samtidig grønt lys til forårets UEFA Cup.